Flash. Den er også cool. Oh yeah. Jeg skal have det med tæerne. Op med hænderne sidste gang. Jo, yeah. Sådan. Bulle. Klar. Gilde. Klar. Kysse. Klar. Bulle. Velkommen til Hugo Show. Ej. Dagens scene Hugo Show. Alt for Det dejlige stor sommervejr. Sig mig lige en gang. Hvorfor i alverden har I kjoler på alle sammen? Vi har da kjoler på, fordi vi skal holde junglefest i dag. Vi har også en kjole til dig, Dr. Træls. Jeg skal sikkert sagt virkelig hjælpe op. Så. Ja, sådan. Det er heldigvis overhovedet ikke bøvlet, at han er med til show, Dr. Træls. Nej, det er ikke til besvær. Nå, men jeg skal aldeles ikke have nogen kjole på. Hvorfor skal du være så kedelig? Er det fordi, du ikke kan finde ud af at danse, Dr. Træls? Jeg er nok den, der danser bedst af os alle sammen. Men nu er jeg jo fra byen, og jeg gider ikke være med til sådan noget junglepjat. Men altså, Dr. Træls, jeg er jo også fra byen, og jeg elsker at danse. Så længe jeg står på scenen, bliver der ikke junglefest. Og basta! Nå, altså. Jeg får lige en idé. Hey, alle venner, kom lige herover. Okay, ja. Dr. Træls, Ja. hørte du ikke, hvad Rita sagde? Jo, jeg hørte det godt, jo. Ja, hvad sagde hun? Ja, hun sagde, at det var hendes venner, der skulle komme herover. Ja, hendes venner. Ja. Det er ikke dig. Det er ikke dig, Dr. Du kan gå derover med dig i stedet for. Nå. Ja, kan lige. Ja, ses. Hej. Ja, jeg gad heller ikke høre det alligevel. Nej. Nej. Okay, venner, nu skal I høre. Jeg har en mega god idé til, hvordan vi får lukket Dr. Træls væk fra scenen, så vi kan holde junglefest. Du er genial, Rita. Ja, nu skal I bare høre. Okay. Det må nok være nogle forretninger. Bip. Det er Dr. Træls. Ja, hej, det er hej, det er Richard. Ja, goddag, Richard. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg er en meget vigtig og alt mulig forretningsmand, og jeg vil gerne sælge dig nogle forretninger. Siger man det, ja. Og hvad skulle det så koste? Jamen, ser du, det er faktisk hagen ved det. Det er gratis. Sagde du gratis? Jeg sagde gratis, ganske gratis. Jeg er meget interesseret så. Hvor kan jeg finde dig, her, Richard? Jamen, du kan finde mig ude bag ved scenen, langt væk fra Hugo og Rita. Bag ved scenen, langt væk fra Hugo og Rita. Ja, jeg kommer med det samme. Bliv, hvor du er. Ja. Farvel. Bip. Yes. Undskyld alle sammen. Ja. Jeg skulle til at kalde jer venner, men det skulle jeg så ikke gøre alligevel. Nej. Jeg har lige nogle forretninger, jeg skal ordne. Det tager et øjeblik. Jeg er snart tilbage. Okay. Hej, Dr. Træls. Ja, farvel. Det virkede, han hoppede på den. Yes. Nu vil vi lukke Dr. Træls væk fra scenen. Det er også fordi, han er fra byen, og alle dem fra byen, de er simpelthen så dumme. Ej, Hugo, det mener du vel ikke? Jo, det kan du tro. Dem fra byen er nemlig overhovedet ikke lige så seje som dem fra junglen. Hvem vil sige sagt? High five. Men Hugo, jeg er jo også fra byen af. Ja, det er det, jeg mener, Rita. Dem fra byen, de hopper bare på alting. Ej, Hugo. Ej, hvor er du streng. Ved du hvad? Hvis du skal være på den der måde, ikke, så kan du tage din kjole, kan du. Og så gider jeg bare slet ikke at være med til din junglefest. Du er bare så træls. Var du kedelig, Rita? Så er du lige så kedelig som Dr. Træls. Du er da højst besynderligt. Se mig, I har vel ikke set en vigtig forretningsmand, udover mig. Nej, Dr. Træls, fordi der var slet ikke nogen forretningsmænd. Det var bare dumme Rita, der lavede telefonfis. Ej, undskyld, Dr. Træls. Det var altså bare for sjov. Nå, du skal deles ikke undskylde, lille Rita.